Er du inde? Ja, nu er jeg. Ah, der er lavet nogen skud efter mig. Har det tog langsomt. Fjellåp! Nej! Nej, det tog ikke lang tid der. Jeg hører dig. Jo. Jo. Jeg bruger for noget. Jeg kan lave nogle arrows nu. Skud her, han af. Hey, der er en heroppe. Hello, we are friendly. Please do not hurt us. Please don't hurt. Oh, damn, that's so rude, dude. Damn it. Okay, så vi skal bare skyde med det samme. Åh, du kan godt. Ja, han død. Fik du ham? Hey, Emil, revive mig. Lol. Jamen, godt arbejde. Jo, tak. Ja, jeg tror, vi skal skyde on-site, fordi han var ikke, glad. Åh, kan jeg lave det der bone armor? Så sikkert. Jeg kan lave en bone helmet. Sådan. Emil, nu er jeg en ugga-bugga-kriger. Åh, oh, here we go! Jeg lader gerne med at skyde, så vi skyder bare en side, okay? Ja. Og ellers så skal jeg nok machete dem. Ah, øv! Jeg så ham, men jeg døde. Han er lige foran dig, næsten om på den anden side af busken, ish. Åh! Oh. Jeg tror på dig, Emil. Han kigger næsten lige mod dig. Han kigger hen mod mig. Åh! Oh. Hvordan går det? Jeg kan ikke blive skudt. Jeg gad ikke. Og der kommer en nøgen løbende forbi. Han dræbte ham, og så tog han hans gun og skød mig. Damn. Så den nøgne, han dræbte dig, eller hvad? Ja, hey. Det var den nøgne. Hey, jeg blev rivet. Jeg kom op. Ja. Jeg går hen og buer dem. Ah, man, jeg lige tager en visbom. Mine. Åh, jeg ramte en. Åh, jo. Nu er jeg død. Åh, okay, så. Åh, oh, der er noget, der laser på mig. Nå, den har ikke nogen skud, tror jeg, ikke? Okay. Au! Satan! Landmine. Ja, jeg hoppede i en bear trap, du gik i en landmine. Det er tæt på, let's go! Hvis du føler, vi er klar til det. Ja, ja, det er vi. Hey, der er en, der har været død her. Åh, oh, yes, han havde kød. Ja, du er derovre, lige foran os! Åh, oh, shit! Ah, jeg er allerede død. Det skød også bare mig. Hey man, we're friendly. What the hell? Well, you were shooting at us first. We were just trying to defend ourselves with a bow. Thank you. I appreciate it. Can my friend... Oh, he's dead. Jeg blev revivet af dem. Ah, thanks. Ah, men de gav mig syringes. Jeg er fuld HP. Hukka shaka hukka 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 shaka. Oh, radiation. I can't get this feeling deep inside of me. Yeah, girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. 'Cause I'm hooked on a feeling. I'm high on believing. Don't that you're. Hello, I'm hooked on a feeling. Open up the door. Hello, this is Jasper. I'm part of your clan. Hey, stop, we're friendly, dude, friendly. I'll take away my bow. Oh my god, I'm just bandaging. Please, I'm friendly. Hey, you wanna be friends, man? I forgive you for shooting at me. You wanna be friends? Hello? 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 Forsvandt han? Forsvandt han bare? Hello! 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 Han er bare væk. Hooked on feeling. I'm high on believing. Hey! Hey! Det er den der!
Spindel. Det er falske armen. Nej, den er ret i. Åh! Hej, natten! Hvad? Tror du, vi kan tage den? Det håber jeg, vi kan. Der er en knap. Jeg kan ikke trykke på den. Kig op i luften, dude. Nå, der. Fuel storage. Vi kan flyve den her! Oh my god. Emil! Kan vi få fuel i en af de her kits her? Kit? Torch, lad mig lige prøve den og se om den kun giver en torch, eller om den også giver fuel. Det gør den ikke. Okay, dermed. Kit, starter. Nope. Kit daily. Nope. Kit weekly. Nope. Lige brugte alle mine kits. Okay, Emil, det er vores destiny at finde noget, noget fuel. Ja, nå nej, det er low grade fuel. Det gør jeg godt. Det her makes me no pleasure, ikke? But you gotta kill me and take my fat and make fuel. God idé. Er du sikker? Ja. Du skal man har også lavet et bål, dude, så jeg kan komme til dig igen. Ja, jeg laver et bål. Sådan. Oh my god, dude, jeg fandt lige en hernede også. Den er ikke stor. It kills me to say this. Yeah, literally. Lad mig se. Low grade fuel. Ah, damn, jeg kunne lave 16, men det er nok til at lige at flyve en lille tur, tror jeg. Sådan, der er 16 fuel lige nu. Let's go. Det siger, det ikke tager særlig meget. Nu er den nede på 15. Oh my god. Oh fuck! Hvorfor flyver den ikke? Kom nu. Jo. Åh, pis, jeg er død. Åh, kan du revive mig? Jeg er død. Død du? Ja. Emil, min krop, den bliver bare væk. Det kan min også. Jeg ved ikke, om jeg har nok food til at... Jeg ved ikke, om jeg har nok food til at self-revive her. Lækker. Og den løber også tør for Benno nu, jo. Åh, oh, der lød den. Ja, den løb tør for Benno, og jeg døde også. Åh. Oh. Lad os løbe op til ham. Not a good idea. Jeg dodger alle skuddene, Emil. Det her det er fandme som en scene ud af Matrix. Ja, det er også mig. Det er ikke Matrix. So where was the balloon? Ah, det ved jeg ikke. Jeg håber bare på at finde... Jeg er død. Hey, I'm friendly. If you don't mind not killing me, that could be awesome. I just want to get some info on where I can find a hot air balloon. I'm friendly, dude. Hello? Så er en flink dude. Så snakker han overhovedet ikke? Nej, han skød mig. Hey! Jeg tror, jeg har set en. Airballoon. Og et dyr lige ved siden af. Jo, det er 100% en airballoon, det her, Emil. Se, det er airballoon lige her. Ja, cool. Jeg har masser af ting. Ja, lige præcis. Så... Og ligger en landmin der, dude. Nå. Den håber jeg ikke, jeg går ind endnu. Ja, her er han ikke engang. Hvor er han? Jeg ved ikke, hvad jeg ellers kan sige her. Okay. Alright, hvis du bare fylder på, så rykker vi dig opad. Og den har allerede ben nu i, dude. Har den ben nu i? Masser! Nu kører vi, Emil! Jeg mangler bare lige en bue. Nu flyver. Ja. Er der en bue? Den faldt igennem jorden. Shit. Det ligger på den anden side her. Ja, jeg tager den. Sluk. Har du slukket? Ja. Okay. Okay, go! Har du også pil? Nej. Her. Ja, fik dem. Nice! Det er chill, det her. Jeg har ikke særlig mange pil, mand. Har du noget wood? Nope. Jeg kan godt give dig halve af pilen tilbage igen. Læg dem i den her kasse. Den der, ja. Værsgo, sådan her. Hvordan vælger vi, hvor vi skal hen? Det gør vi ikke. Den tager os bare hen, hvor den lige har lyst til. Hvor vinden den flyver, vel? Hvor vinden tager den.
Og der er nogen hernede, ikke? Ja, der er noget. De skyder efter vores ballon. Jeg har den her våben med 6 skud i. Åh, vi chiller. Vi cruiser, Emil. Ja, hey, vi kommer lige over ham. Fire! Der. Ej, jeg blev ramt. Ja, det skulle godt nok lidt svært at sigte ned på dem. Ej, hvad kastede du ud over, Emil? Det gav da en hey, Emil. Vi er en julemand, der bare smider pakker ud over dig. Yeah, pakker til dig. Så nej, jeg har gaver til folket, Emil. Ja, der er en sø derovre. Åh ja, det kunne være sygt nok. Så bare lige at droppe nogle gaver til folket. Rap for everybody! Og vi bliver ved med at køre ud over havet. Vi er der sgu næsten, Emil. Ja, vi kan ud nu. Go for it! Yeah! Åh nej! Vi er så døde! Jeg er i hvert fald død da! Du er bare lag! Åh! Jeg kan se dig, Erik. Hej!